sider har vi hvert eneste øjeblik et valg. Vi kan skabe håb, eller vi kan skabe had. Jeg har en drøm, hvor vi står sammen stærkere. Sort og hvid, gul og rød, fattig og rig, veluddannet og ufaglært, LGBTQ+. Had avler kun had, og det bliver ingen af os et hak klogere af. Kvinderkamp ikke bare er én kvinderkamp, men det forholder sig til på tværs af klasser, etnicitet og seksuel orientering. I USA, i England, i Danmark og i resten af Europa, der vokser fremmedhadet stødt. I England stemmer man Brexit, i Europa vokser nynazismen, og i Danmark så har vi nu en fremmedfjendsk regering og en integrationsminister, der taler om danskhed. Hun taler om danskhed, som om det er mere vigtigt end menneskehed. Er noget, vi gør hver eneste dag. Vi har brug for en ny måde at tale sammen på. Vi har brug for, at vi står sammen. Det kan vi gøre i dag og i Aarhus og fremadrettet.